Velkommen til Silkeborg Regionale TV. Velkommen til programmet Kunst og Kultur i Østjylland. Det er her, vi har besøg af kunstnere, og det kan være forskellige slags kunstnere, forskellige genrer inden for kunst. I dag har vi som gæst Per Laigaard. Så vil jeg sige velkommen til dig, Per, fordi at du vil komme her og besøge os i dag og fortælle om din kunst. Og så vil jeg så sige til seerne, at den her udsendelse vil måske adskille sig lidt fra mange af de andre kunstudsendelser, vi har, og det vil I jo nok opdage sådan hen ad vejen, da Per jo er inspireret og har sin inspiration et helt bestemt sted fra. Og det kan være, Per, at du vil starte med at lige fortælle lidt om dig selv som kunstner, inden vi tager fat på dine billeder. Ja, jeg startede på det her i 2008. Der åbnede jeg min kunstforretning op i Salling Kunstcenter. Så det er oppe i nærheden af Fure, vil jeg næsten tro? Ja, det er lidt 12 km uden for Skive. Okay. Yes. Ja, Holstebro-siden. Ja. Så. Og der har du dit galleri? Ja, ja, ja. Det har jeg. Og der har du haft i mange år, eller hvad? Jeg startede i 2008. Ja. Og i starten, der havde jeg mange andre kunstnere ind også, men i dag, der fylder jeg det hele selv. Du fylder det hele ja, selv? Det gør jeg. Du er blevet produktiv med andre. Ja, jeg har langt over 100 billeder. Jeg har 150 stykker, og der har løbende udstillinger over hele landet også. Så. Ja, men du er jo ikke, altså du siger 2008, hvad har du lavet inden da? Jamen der var jeg jo, jeg har haft, vi flyttede derud, hvor vi bor nu, der flyttede vi ud i 75, og så startede jeg som tømmermester. Så du er uddannet som tømrer og har været tømmermester? Ja. Ja. Så der har jeg jo brugt lokalerne som tømmerværksted. Det var derfor, vi købte dem, fordi der var en stor garage, som de brugte til lastbiler og kunne smøre dem og vaske dem og sådan noget. Så der var en smørgrav derinde dengang, ja. Vi startede. Men det fik jeg lavet om til snedkerværksted, og så kørte vi derudad. Okay, så men det er da en stor spring der fra snedkerværksted til galleri. Ja. Hvorfor lige det? Det blev så lavet om til køkkenudstilling også. Okay, så du har haft køkkenudstilling? Ja, ja. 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 Så hedder det Salling Køkkencenter. Nu har vi så bare rettet lidt i efternavn. Nu hedder det Salling Kunstcenter. Men hvad får en tømmermester eller snedkermester pludselig til at lave sit firma om til galleri? Jamen, nu gik jeg på pension. Jeg var jo 66 år. Ja. Ah, okay. Så synes jeg har aftjent min værnepligt. Som køkkenmontør? Ja, ja, ja. Ja. Okay, og så begynder du bare at male? Ja, jeg begyndte ikke bare at male. Jeg havde andre kunstnere ind. Jeg havde hele tiden 4 kunstnere ad gangen. Jo, men der må jo være, du må have fået en idé, ja, med, at du pludselig skulle lade. Det er jo ikke bare noget, man bare gør. Hvad er det for nogle tanker, du har gjort der? Ja, det er samtidig så kniver jeg mig også selv i armen, når jeg tænker på, er det her Irvi Baronens seng, men den er altså god nok. Okay. Så det er en fantastisk rejse, jeg har været på. Okay. Det kan jeg godt love dig. Og når du siger rejse, hvad mener du så? Jamen, ja, det er noget af det, vi kommer ind på senere, men jeg aner ingenting om det, jeg står i dag. Nej. Det aner jeg ikke noget om før den tid. Nej. Godt, jamen altså, jeg må sige, det er jo ikke hver dag, jeg har en kunstner inden, der starter som tømmermester og så slutter som galleriejer og kunstner selv. Ja. Men det skal vi så høre, som du siger, få lov at høre lidt mere om. Ja. Men nu sidder vi jo her med nogle af dine billeder, ja, og jeg tror også, vores seere vil give mig ret. Det er nogle meget behagelige, lyse billeder. Nu er jo kunst sådan, at det smager og behag er forskellige. Ja. Men når jeg ser dem, så bliver man jo godt tilpas. Der er dejligt lys. Maler du altid på den her måde? For jeg kan jo se, det der er gennemgående, det er lyset. Ja, det er lyset. Og så bruger jeg sådan en bred spartel. Det giver jo en speciel struktur. Jeg kan jo ikke, på den måde, som jeg maler på, så jeg kan jo ikke male sådan i små detaljer og ting. Og så er det, den får jo af den store. Den får man en stor spartel. Ja, det gør den. Og nu har jeg, den her, det er den største, vi har med i dag, men altså, jeg har nogen derhjemme, som er endnu større. Okay. Så der er jeg rigtig godt tilpas, når jeg kommer i sving og får noget udtryk frem. Du kan se, der er jo stor kontrast mellem lys og mørke. Ja. Så det er
De taler til folk, det ved jeg, de gør. Ja. Du har jo haft udstillinger snart vel i hele Danmark rundt omkring. Ja, ja, det har jeg. Og du udstiller jævnligt, både her i Østjylland, og, men i resten af Danmark, ved jeg. Over hele, jeg har været over hele landet, det har jeg. Ja. Det starter med, at, at jeg bliver ringet op af, Nissen ned fra Udfordringen af. Og, Henrik Nissen, ja, som er redaktør på Udfordringen, bladet Udfordringen. Ja, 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 som er sådan en kristen avis, som løber rundt til hele. Og der laver jeg sådan en forside i 2008, og så kom jeg til at male Månens Kunst for Domino også, som også er en avis, der render rundt i frikirkerne. Og så kom jeg til at male forsider til Israels Vægtere. Okay. Og de der tre blade der, det har sparket alle døre ind, så i, på et øjeblik på det, inden for et år, der var jeg landskendt over hele landet. Okay. Og så har jeg været rundt i samtlige kirker med min kunst og udstillet der inden for alle mulige trosamfund. Er det primært kirker, du har haft udstillet? Ja, det har en stor del af tiden også gået med. Jeg er også med at udstille andre forskellige steder. Og, på arkitektstuer og hvad her det, banker og sparekasser og den slags ting. Ja. Men når du siger, at du udstiller i kirke, er det så fordi, at der er et åndeligt, det er jo, religiøst... De er ikke religiøse, de er kristne. Kristne? Ja. Jamen, det må du da så forklare, fordi at, hvordan kan et billede være kristent? Ja. Se, nu kommer vi frem til næste måned, i september måned for i 2003, der fik herren fat i nakken af mig. Hvilken herre? Hvor herre selv. Hvor okay, Gud. Ja. Det er Gud, du snakker om. Ja, selvfølgelig. Er det han Gud. Fik fat i nakken på dig. Ja. Jeg stod i nogle problemer. Så jeg har jo, startet, som sagt, som tømmerforretning, men så blev det så efterhånden til ene køkkener. Og jeg har jo, udover min egen køkkenforretning, så har jeg også de der køkkener, som jeg udstiller. Dem har jeg også montering af, og en af dem, det er, der monterer jeg over hele landet for. Og så har jeg sådan en folkevognsbus, og der har jeg en værktøjskasse ind, hvor jeg har det hele, hvad jeg skal bruge den dag til at lave de der køkkener for. Og jeg skulle bare, det her er mit eget værktøj, og så alle værktøjer og det hele, og den skulle bare lige løfte sådan 1,5 meter af, og så kunne jeg tage den med en sækkevogn, så trille det hele ind, så havde jeg det hele. Og det har jeg gjort 100 gange før. Og så lige pludselig der, en dag der, så siger jeg, der knak om i ryggen her, det gav simpelthen sådan et brag. Og så var jeg klar over, at det her, det kommer til at gå galt. Og det gjorde det også i løbet af en 2-års periode, der rendte jeg ved en kiropraktor over 100 gange. Det var simpelthen ryggen, den kunne ikke klare mere? Nej, det bliver værre, og hver gang han tog ved den, så sagde det jo knak igen. Men så kunne jeg arbejde igen, men der skulle bare lige en lille vrik til, så kunne jeg godt starte bilen og køre det op igen. Så det lyder som om, det fik en disco-prolaps? Ja, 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 og det var meget alvorligt. Ja. Til sidst så siger han til mig, nu skal du ned på Kjellup sygehus og få opereret, og så skal du opereres. Og så må du holde op med det arbejde, for det kan du ikke klare. Og min kassekredit, den har jeg også røde ører, for jeg kunne ikke tjene de penge, jeg skulle bruge. Men lige pludselig, så er der en, der beder for mig, og jeg bliver fuldstændig helbredt på et splitsekund. Altså, når du siger, at der er en, der beder for dig, ja. Det må jeg lige høre lidt. Det skal vores jo så også lige høre, hvordan... Det var en, der hed Hans Berntsen, som er Volvo-direktør oppe i Aalborg, og der var en, der sagde til mig, prøv Hans, og hvem er Hans? Jamen, det er en, der har lidt med vor herre at gøre, så siger jeg, nej, det er nok ikke lige mig. Nej, siger vedkommende så, men nu har du jo nået bunden, skal det rette sig, så kan der kun gå en vej. Og den gik jeg og lurer lidt på, du ved, så... Jeg tog det som en oplevelse, og jeg regnede ikke med noget som helst. Men, så der var kun alt at vinde, og intet at tabe? Ja, altså jeg vidste bare ikke, hvad der var at vinde. Det er jeg ikke en sukker op, for jeg var ikke kristen på det tidspunkt. Men du har jo ikke haft noget med kirke jeg eller kristen, når man gør før? Jeg har ikke bænke ned. Det har jeg ikke. Du har bare lavet køkken i stride strømme? Ja, jeg har ikke skænket ham en tanke. Okay. Men jeg blev helbredt i ryggen. Det vil sige, der blev bedt for dig, ja. Og du oplevede...
Total, at det helbredt fuldstændig? Totalt udfrielse med det samme. Jeg kunne dårligt kravle op til ham, men hvis ikke der havde været så mange mennesker, så kunne jeg slå saltobortal ud af kirken. Okay. Jeg kunne alverdens ting, og det har jeg kun lige siden. Jeg har ikke døjet med min ryg et splitsekund time. Nej. Det har jeg ikke. Og så kommer vi frem til... Så kunne du jo fortsætte med at lave køkkenet så? Ja, det gjorde jeg så også. Banken den ringer så om mandag morgen, og den her, den kunne godt se, at min kassekredit den har røde ører, så de har lavet min lån om. I stedet for at betale 35.000 i måneden, så kunne jeg nøjes med 11. Tak skal du have, det her er der noget. Det var også noget, du havde blevet bedt for, eller sådan noget, fortalte du i hvert fald inden udsendelsen. Ja, men jeg sagde jo til ham, at han spurgte, hvad er problemet, så sagde jeg, jeg har to problemer. Jeg har ondt i ryggen, og så har jeg ondt i økonomien. Ondt i ryggen og ondt i økonomien, ja. Men det kan være, at der er mange år ser, der kan genkende den situation. Det kan jeg love dig. Og så klarer banken den der for mig, og så kommer vi frem. Det her, det er jo så en... Det var så en lørdag eftermiddag, det her det skete, og mandag morgen, som sagt, der ringede banken, og så kom vi frem til onsdag, så har jeg en god ven, som jeg har arbejdet sammen med tidligere, og han ringer til mig, så siger han, Per, har du noget at lave? Så siger han, nej, det har du nu. Nå, hvad så? Du skal til København, siger han så. Vi har så meget byggeri derovre, det er lavet, de er monteret, alle de der, det er store blokker, og de er monteret med inventar. Det er bare ikke gjort godt nok. Det skal laves om. Ellers skal vi ikke få vores penge. Jeg tror, det er lige noget for dig, så siger jeg, det tror jeg også på. Hvornår skal jeg starte? Mandag morgen. Og så var jeg i København og omegn i 5 år. Og simpelthen lave reparere for de monterede køkkener til at se ordentligt ud. Der var tjusket. Ja, det var det. Og her kommer Pelle Aggaard og får det til at se ordentligt ud. Det synes jeg, det er flot. Ja, og jeg var der over i 5 år, og der fik jeg rettet min økonomi op. Inden jeg startede, der havde jeg for 385.000 i rodekuvert, der lå hjemme på min skrivebord, og jeg kunne ikke hverken stikke eller begynde. Da jeg har været derovre i 3,5 måneder, der var de betalt hver en krone. Ej, det må jeg sige. Det lyder næsten for godt til at være sandt, må jeg sige. Sådan du. Altså, man tænker jo, wow, er der noget, man er gået glip af her? Så var jeg derovre i 5 år, og der var jeg så blevet 66 år, og så var jeg... Omkring juletid, så sagde jeg og så fjernsyn, og så siger jeg til herren, nu må du godt finde noget andet arbejde til mig, nu må jeg have aftjent min værnepligt. Der var jeg 66 år, og jeg var slet ikke blevet færdig med at snakke. Så siger han, så se, at for den der butik færdig, så skal jeg velsigne den for dig. Og jeg anede jo ikke, hvad det lå i det der. Og, så jeg skal lige, så det vil sige, at den der bøn for dig, og du var blevet helbredt, gjorde, at nu... Begyndte du at tænke i de baner? Ja. Altså det... Jamen, han begyndte at tale til mig hele tiden, og så igen. Jeg fik så mange beskeder ovenfra, så jeg kunne næsten ikke... Okay. Det var så stort, så jeg var slet ikke i tvivl om nogen som helst ting. Jamen, hvordan taler Gud? Altså, jamen, er det ligesom det klaviante, eller hvordan? Jeg kan snakke med ham lige så snart, vi snakker med dig. Ja. Det kan jeg. Okay. Ja. Og... Så begyndte jeg så at spekulere i de der baner. Vi snakker først om at få hele Molsiasen solgt, men det kunne ikke lade sig gøre. Og så snakkede jeg med nogle andre damer, og det blev heller ikke til noget. Så tænkte jeg, så tager vi skralden selv, og så ryger jeg det hele og fik alle køkkenerne solgt ud. Og så annoncerer jeg efter andre kunstnere, for jeg var slet ikke kommet i tanke om, at jeg skulle male. Det var jeg slet ikke i kort og i tankerne på det tidspunkt. Men jeg fik, vi har åbnet 18. februar i 2008 i en kæmpe snestorm. og det gik fint. Og så tænkte jeg, jamen, du kan da bare gå og passe den der butik lørdag og søndag, og så kan du jo godt gå og slå noget søm i og stille nogle køkkener op. Det kunne bare ikke lade sig gøre. Jeg kunne ikke tjene 5 kroner og få 5 minutters arbejde nogen steder. Der var lukket, og der var slukket. Og så tænkte jeg, men altså, du skal da have noget at lave. Du kan da ikke bare lige kravle op af sengen og så sætte dig i en gyngestol, så sidde der på. Og så var jeg inspireret af de der dejlige kunstnere. Jeg kunne godt mærke, at der var noget over de der billeder. Og så begyndte jeg selv. Og så var den der forside, den dukkede op der. Og så kom jeg i gang, og så var jeg landskendt på et øjeblik. Og så har jeg været over hele landet og udstillet og haft stor fornøjelse af det.
Jamen, det er jo en enestående historie, kan man sige, at din situation, det ja. At der var nogen kristne, der bad for dig, og du ja. Blev helbredt, har ligesom, hvad skulle jeg sige, åbnet op for dig og den åndelige dimension, ja. Så du pludselig kan høre Gud. Det har du aldrig kunnet før. Nej, det har jeg ikke. Tror du, alle kan det, komme dertil? Ja, det er da overbevist om, de okay. kan. Ja. Fordi... Jamen, det, okay, det skal vi snakke om senere måske, men det lyder bare fantastisk, ja. Det må jeg sige. Ja. Og så får du, når du så kommer i gang der, så hører du en røst, ja. Du hører en stemme sige, at du skal begynde med det med galleri, og, ja. og hørte du også en røst, der sagde, at du skulle begynde at male, eller hvordan? Ja, ja. Ja, ja. Ja. Og det er bare noget, der starter der. Ja. 60 år gammel, ja. Og aldrig før. Nej. Du har aldrig haft sådan evner før? Nej. Eller noget? Nej. Okay. Det har jeg ikke. Nej. Hvis jeg var i kirke juleaften, så var det der højsat. Okay. Og det var ikke engang hver år, jeg var det. Nej. Så, men han har, og det er jo det, der er det fantastiske ved, han har jo sat og holdt øje med mig. Og lige pludselig så kommer jeg ind og bliver udtaget til det, som det jeg skal. Ja. Og jeg var ikke klar over, men det har han også fortalt mig, en gang jeg var ude og kørte. Altså, nu siger han, det er ja. Gud, du snakker om. Ja. ja. Så siger han til mig, det var derfor, du skulle lære at male. Jeg satte dig til at lære at male, fordi du ikke skulle slå flere søm i. Det skal du ikke. Det er den kapitel, den er overstået. Nu skal du male, og du skal male mit budskab ud, sådan at mennesker de kommer til tro, og de kan se, at der er en dimension ovenfra, som at være sammen på. Så du stod faktisk over for en truende konkurs ja. Og fallitens regn. Åh, der var det her. Men altså, der jo... På det tidspunkt der var jeg formand for en lille forening, hvor vi var 66 medlemmer af forskellige art, enmandsfirma og småfirma og forretningsdrivende, ligesom mig selv. I dag, der vil jeg garantere for, at du kan tilbyde. Jeg tror, der er 2-3 stykker tilbage af de der, resten det er gået konkurs og taget skiltet ned. Og, okay. Og ikke engang bank. Der var 4 banker med i det også, og du ved, der er kun en tilbage, der har det samme navn i dag. Så det siger jo lidt om den der omtumle tilværelse. Ja, der er meget. Erhvervslivet har jeg været inde i. Men far her, han klarer hjerterne ja. ved Herrens hjælp. Okay. Det er en usikker verden, at vi lever i, og det tror jeg nok, det er vores her kan ikke genkende til, fordi ja. Nu har vi haft krisen siden 2008, og det ja. Har gået op og ned, og mest nedad, og ja. Men heldigvis må man så sige, nu går det så opad igen, ja. Men vi kender jo ikke dagen i morgen. Nej. Men vi kender ham, der gør det. Hvad siger du? Vi kender ham, der gør det. Okay, du kender ham, der gør det, ja. ja. Dine billeder, ja. Det er jo så specielt, ja. Og... Kan man udlede det af det, at det er din oplevelse, det her lys, der, i din fortvivlelse, i din mørke, at der kom lys? Nej, det er velsignelsen ovenfra. Det er velsignelsen ja. Ovenfra, ja. Herren, han var jo lys. Ja. Han kom til jorden, der kom der lys. Ja. Og den lys, som han udstråler, det er den, der sætter mennesker fri i dag. I dag har jeg selv en forbindstelefon. Hvor jeg beder for syge mennesker. Og... Jo, men man spørger, når du maler sådan et billede her, ja. Hvordan starter den inspiration? Hvordan får du inspiration til de her billeder? Er det bare det er jo ikke noget, du nej, bare lige han, gør. Han lægger det hele til ret for mig. Ja. Og samtidig midt så kan jeg mærke, så begynder han at rette på mig og kommer med nogle helt andre idéer, end jeg selv har. En gang der sagde jeg til ham, at jeg kunne ikke få det til at ligne noget. Du siger hele tiden ham, men du mener Gud. Ja, jeg mener Jesus. Du har ikke en mentor nej, nej. Derhjemme. Nej. Jeg er i forbindelse med Herren hver eneste dag, det kan ja. Jeg godt love dig. Ja. Og jeg kan fortælle, hvordan min dag, den starter klokken 4:30 om morgenen. Okay. Og lige siden jeg har haft vokser i familien, det har vi så ikke mere. De vågnede altid klokken 4:30 om morgenen, så skulle de ned. Så skulle du ud og gå tur med hunden? Nej, de skulle bare ud i haven og tisse, og så skulle de have deres morgenmad, og så havde jeg fred og ro, så kunne vi gå op igen. Okay. Så jeg er altid vågnet med den 4:30 om morgenen. Og så er jeg ned og tjekke min Facebook. Jeg har næsten 400 venner, som jeg er på Facebook med, over på den side af kloden, og nogen, der er rigtig frem i skoen. Og, ja. Og så siger vi godmorgen til hinanden, og dem om på den anden side af kloden, de siger så godnat, for det er
land for dem. Men vi har et fantastisk fællesskab der, det har vi. Og så kan jeg fortælle dig en anden sjov ting. Det billede, vi har der. Ja. Det forestiller hvad? Jeg har lagt den ind på Facebook en aften med en tekst, der her, salme 23. Jeg hviler på grøn af enge. Salme 23, det er så noget fra Bibelen? Ja, en af, ja, salmernes bog. En af, ja, ja, det er okay. Ikke salmebog, men det er salmernes bog. Ikke salmebog, nej. Det er salmernes bog, der er skrevet salmer i, ja, Bibelen. Ja, jeg hviler på grøn af enge. Ja. Og jeg tænker ikke mere, og jeg har lagt den tekst med ind, men så næste morgen, jeg åbner min computer, så stod det allerøverst. Så tænkte jeg, nå, hvad sker der her? Så har jeg en kunstnerven over i Australien, hun her Arte, og hun skriver, at hun har sagt, at kigge på det her billede, hun har en frossen skulder, hun kan ikke løfte højre arm. Og lige pludselig, efter 5-10 minutter, hun har sagt, at kigge på det billede, så er hun elbredt. Okay. Så tænkte jeg, nå, det var da godt og fantastisk. Jeg synes ikke, det der billede, det er et af dem, der er mest krudt i, men alligevel. Altså, hvis jeg forstår dig ret, altså, en af dine venner kigger på det billede, ja, og bliver helbredt for en frossen skulder, siger du? Ja. Ja. Så går der 10 sekunder, så kommer der en mand op. Ham har jeg ikke, han var ikke ven med mig på det tidspunkt. Han hedder Askok, og han var fra British Columbia, og han havde problemer med lungerne og kunne have det utroligt skidt, have kol og ikke kunne trække vejret. Han var også lige pludselig helbredt. Okay. Ja. Jamen altså, hvordan virker det? Det er Helligånden. Det har ikke noget med mig at gøre, vil jeg så sige. Det er, altså, når jeg står og maler, så har jeg lovsang i baggrunden. Ja. Det er den samme skive, der har kørt i... Lovsang. Hvad er det? Det er kristen musik. Det, okay, det er gospelmusik. Ja. Og der er en gruppe, der her... Homecoming Friends. Okay, det er sådan en speciel amerikansk gospelsang. Ja, ja. Fantastisk. Det er så smukt, det sang der. Ja, det kan det godt være. Og så er der en sangerinde, en sort sangerinde, det her Linda Randall. Okay. Åh, jeg smelter helt hver gang, jeg hører hende, hun er. Det er lige din stil, kan jeg høre. Det kan jeg. Ja, ja. Og hun har spillet for mig hver eneste dag. Ja. Og så kommer inspirationen til dig. Lige præcis. Når, ja, den kører, hvis ikke den kører, så er der ikke rigtig noget inspiration. Ja. Når den kører, så er der forbindelse ovenpå. Ja, jeg har snakket med mange kunstnere, altså de har sat noget, så sætter de noget musik på, og alt efter det kan lide, ja, så bliver de inspireret. Ja. Men du bliver altså inspireret til at male det her billede, og når du sætter sådan noget kristen lovsang på. Ja. Så sker der noget, altså, kan jeg forstå. Så er der Helligånd til stede, kan jeg godt love dig. Og jeg er selv døbt og med Helligånden. Altså er det den Helligånd, som vi snakker om i folkekirken, altså, ja, i trosbekendelsen? Ja. Vi tror på Gud Fader, Gud Søn, Gud Helligånd. Ja. Er det den Helligånd, du snakker om? Yes. Ja, okay. Sådan er det. Ja. Når den er til stede, så er der hul igennem op til kommandobroen, så kan jeg snakke med. Kommandobroen? Jamen det er der, vi skal have ordner derfra. Ja, ja, ja. De idéer, vi har, de kan ikke bruges til noget, men dem, han har der, de er virkelig gode, kan jeg hilse at sige. Men altså, du må undskylde, jeg lige sådan bliver nødt til at stille spørgsmål omkring dine billeder, altså, ja, at man kan blive helbredt ved at kigge på dem. Ja. Og du siger, at det har noget med den inspiration fra Helligånden. Ja. Jamen, hvis der er nogle syge, og de kigger på dine billeder, kan du så love, at de bliver helbredt, eller hvad? Det har ikke noget med mig at gøre. Nej. Det er et samspil mellem dig og Herren selv. Ja. Det er der. Fordi jeg beder for mange mennesker, og nogen bliver helbredt, inden de lægger røret på. Ja. Hvad siger du? Du beder for mennesker? Jeg beder for syge mennesker. Jeg har en forbundstelefon. Er det noget, du er begyndt på så efter? Ja, ja, det er så. Okay. Ja. Jamen, jeg beder for mennesker hver eneste dag, ja, der bliver sat fri. De ringer til dig? Ja. Okay. Jamen, jeg har mennesker, der som står, og nogen er ramt af kræft, og nogen skal ind og opereres, og vil du bede for, at den operation går godt? Så siger jeg, nej, det vil jeg da ikke. Vil du ikke sige så, at de bliver helt skuffet? Så siger jeg, nej, jeg vil bede om, at når du kommer ind på sygehuset, så er du frikendt. Så kan du tage hjem igen. Lad dem lige undersøge dig, ja, først. Det er selvfølgelig det bedste, jo. Ja. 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 Der er masser af tilfælde. Og så bliver de helbredt? Yes, yes. Okay. Ja, så kan de tage hjem igen. Og det gør alle? Nej, det kan jeg ikke love. Nej. For jeg kan huske den allerførste gang, jeg stod med en mand,
ude i min butik, og det er nok 10 år siden i dag. Ja. Det var i hvert fald lige i starten af, da jeg selv var blevet kristen. Og jeg har aldrig bedt for en mand før. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre ved den mand. Men, og hvorfor han lige pludselig stod ude ved mig, det anede jeg ingen pind om, for jeg kendte ham ikke. Men han har hørt noget om mig, og ja, han har så hørt, at du har blevet helbredt, og det var sådan lidt konkret. Ja, det har så stået i nogle aviser og nogle blader, og okay. Det må han have set noget af. Ja. Og så vil han prøve det. Og jeg har aldrig bedt for en mand på det tidspunkt. Du har aldrig bedt for ham? Du vidste ikke, nej, hvad det var? Ja, jeg ikke, hvad jeg skulle gøre ved. Og hvad gjorde du så? Så siger jeg, Jesus, nu er Gud rød dyr. Nu er der kun dig og mig. Hvor tyk er det her is? Kan det bære? Så siger han til mig, ved du hvad? Stol på mig, så kan du gå på vandet, så er det lige mig med isen. Så vidste jeg, hvad jeg skulle gøre. Så lagde jeg en hånd på hovedet af ham, og så bad jeg en bøn for ham. Og der gik ikke et halvt minut, så strømme tårerne ned af kinderne på ham, og han græd som biske. Og han sagde hverken farvel eller nogen ting. Han styrte ud af døren. Men jeg har hørt fra ham siden, at han er totalt helbredt i dag. Fantastisk. Han havde været igennem hele systemet, ja, og stod med en lap papir, gå nu hjem og ny de sidste 2 måneder. Altså, det var den sidste fase, altså, ja, ja, af hans liv, hvor han har fået at vide af lægerne, at han nu bare skulle berede sig på at dø og nyde det sidste tid. Han havde været igennem på sygehuset, ja, og de havde ikke flere gode råd til ham. Og så kom han ned til dig i galleriet. Ja. Og det var din allerførste gang. Bøn for en menneske. Så var jeg klar. Du vidste ikke engang, hvordan man skulle gøre, eller gebære det sig. Nej, jeg gjorde det bare så. Ja. Og jeg var jo skrækslagen, fordi jeg tænkte ved mig selv, jamen hvis det nu her, det ikke virker, så er du jo til grin i 7 sovne, du ved at stå ud af en knold. Men altså, det er jo ikke sådan nogle tanker, for det har jo ikke noget med mig at gøre. Mm. Vi skal gøre det, som Herren har lagt på os, at vi skal bede for de syge og helbrede dem. Og fortæller himlen at komme nær, og så ordner Herren resten. Det er ikke vores. Nej, men altså, jamen Per, jeg er jo vildt fascineret. Jamen det er jeg også og, selv. Og jeg tænker, altså vores seere, jamen altså, kan vi være sikre på, at det vil ske? Altså hvis der nu sidder en seer her, og ser det her, og hører din historie, ja, kan hun så være sikker på, hvis hun ringer til dig, at det hjælper, at hun bliver helbredt? Fordi det er der garanteret mange af vores, altså hvis der er nogle seere, der er syge, de tænker, ja, hvis, jamen altså, selvfølgelig, der er intet, der at miste alt og vinde, ja, kan vedkommende blive helbredt? Det kan jeg ikke love nogen ting om, og jeg lover heller ingenting, fordi mine hænder, de er nok til mand til alle mulige andre. Der er ikke noget forskel på men, det. Men du beder for dem? Ja, du vil gerne bede det for gør dem. Jeg. Ja. Og der står en troendes bøn, den gør store ting. Ja. Og ved den tro, jeg har, og det, jeg har set, og det, jeg har oplevet, så er jeg ikke i tvivl om noget som helst. Det er jeg ikke. Nej. Men hvordan? Og jeg havde heller ingen tro, da jeg mødte Herren første gang. Nej. Så det er faktisk ikke engang en betingelse. De skal bare ringe ikke, til dig. Det er ikke noget. Jamen altså, ved du hvad, jeg kan se på klokken, at siden er løbet. Vi har jo slet ikke fået taget hul på din sådan kunstneriske side her. Det har været så overraskende for Bausen at høre det her. Ja. Så, men kan vi sætte det telefonnummer på skærmen, så at det, hvis der skulle sidde noget? For jeg synes, det her lyder jo for godt til at være sandt. Ja. Så det må jo efterprøves. Men det er det altså bare ikke. Nej, det kan jeg så forstå på dig. Men det må jo så efterprøves. Ja, ja. Og derfor vil jeg så sige til seerne her, at vi skal til at slutte. Og jeg vil sige tak til dig. Men hvis du vil efterprøve det her, og der er ingen... Per har ikke lovet nogen garanti, kan jeg høre på dig, men altså, jamen, man kan ringe til dig, ja, og du vil love at bede for vedkommende. Det, og telefonnummeret, det står her, sætter vi her på skærmen. Ja. Og ellers vil jeg så sige tak, Per. Og, ja, du bliver jo nødt til at komme tilbage næste uge, for vi også, jeg har jo slet ikke fået snakket om din kunst stort set. Nej. Så jeg håber, I har nydt den her udsendelse og været forbavset og overrasket over en helt anden vending inden for vores kunst- og kulturprogram her. Så jeg vil bare sige tak, fordi I hang på. Tak for nu, og vi ses i næste uge.